Hej, Tom her, jeg laver en online version af min Pixelmon Adventures. Og her er jeg sammen med Oliver, min gode ven. Ja, vi har været venner i rigtig lang tid, og jeg har endelig fået mit internet til at virke fint. Ja, hvad er det for Pokémon du har valgt? Han valgte en Charmander, og jeg tog en Tepig. Jeg overvejede faktisk lidt at tage en Tepig, så det var meget godt, jeg ikke gjorde det. Okay, skal vi se at komme afsted? Det gør vi. Jeg nakker lige den der. Så finder jeg en Beedrill nakke. Okay, nej tak. Den er level 36. Ikke så godt. Fedt, jeg fandt også en level 5. Det her er level 6. Jeg kan bare ikke finde at ramme den. Right in the face. Okay, tackle. Fedt, jeg har lige lært Ember. Det gør jeg også lige om lidt. Døng. Døng. Jeg er herregod til at hoppe. Okay, så har jeg lært Ember. Dejligt. Hvor er du egentlig henne, Tom? Jeg står stort set lige i spawn. Okay, der er du. Ja. Okay, skal vi komme videre? Hvor er du? Det gør vi. Jeg er lige bag dig. Vi står til Pyre. Explore and fight and catch them all. Get it, Kikman! Okay, hvornår kommer det der speed og boost lige af, brugerne? Jeg kan virkelig ikke lide. Jeg har ikke speed og boost længere. Fantastisk. For det lagget af HT med det på. Det er ikke så godt. Tom, hvor gik du hen? Jeg er på vej hen til spawn for at se om jeg kan finde en sted hvor jeg kan. Nå, så fik jeg speed og boost på igen. Så jeg er i spawn for at finde en healer. Okay, jeg finder også en. Min Tepig har kun 7. Jeg fandt en, måske det store. Okay. Undskyld, jeg er lidt forkølet, så hvis vi hører mig hoste og sådan noget, så er det derfor. Jeg var også meget forkølet her i går. Jeg så faktisk og lavede en video her kl. 12 i aftes i går. Jeg kan ikke se kl. 12 i aftes. Jeg lavede videoer og uploadet og alt muligt. Sejt. Men ja, på grund af at vi er lidt nye og newbie, så kan det godt være at det ikke bliver det ikke er det allerbedste endnu. Jeg kan den der growle. Oliver, du skal huske at tale sådan lidt småhøjt, på grund af at... Okay, det er fint. Lyden af mix, det er ikke lige den bedste optager, jeg har lige i øjeblikket. Er det her fint nok? Ja, perfekt. Det var godt. Ja, skal vi se at komme videre. Der er godt nok mange Pikachu's i her området. Nice. Jeg sidder og bruger item race minimaps, så... Jeg har Pokéradar på. Se. Jeg skal have en Pikachu, hvad level er du i? Nej. Level 8 Pikachu! Nice! Nej! Yo! Fuck dig. Din lort. Fuck, tager jeg bare den her Pachirisu. Ja, is-Pokémon. Tager jeg bare den der. Er man fornærmet, hvor Tom? Nu kæft. Ej, hvis vi siger et eller andet, hold nu kæft eller sådan noget, så er det bare for sjov, fordi vi er gode venner, og vi kan tåle. God! Jeg skal have den der Pachirisu. Jeg kom til at dræbe dem, fordi jeg havde en eller anden afterburn effekt. Det var så nederen. Hvor fedt. Det var sådan like, lige når jeg får en chance for at fange en Pikachu, så mister jeg den, fordi jeg var stærkere end den. Og så tak for lort. Skal du se vores nyeste... Oliver, skal du se vores nyeste medlem? Det vil jeg meget gerne, hvis jeg lige kan se dig. Jeg står derhen, hvor vi healede. Okay. Lige 2 sekunder, så kommer jeg. Jeg er lige bag dig, eller jeg er lige over ved dig, Tom. Dim. Hej. Ja,
Hallo, Papudo. Ej, jeg havde med Se, dig også. Mr. Mime. Lol, den Ej, er hvor grim. griner. Den er grim. Hvor den grim, og den er i level 40. Nej tak, jeg skal ikke op og spille med dig. Faktisk inde på en anden Pixelmon server, jeg har så jeg er kommet videre fra den der Poison Gym. Mm. Så nu er jeg ved Psychic Gym, og jeg er blevet med at komme hen til den, der hedder Mr. Mime. Jeg har været så tæt på at nakke den op til 7 flere gange. Med min Raichu level 42. Det er nederen. Ja, det er så nederen, at jeg ikke lige kunne nakke den. Jeg har sådan et liv tilbage, og så dør min Raichu. Hvor den bruger et eller andet. Hvor den forstener mig, eller sådan noget. Gider jeg overhovedet bruge min tid på at dræbe en level 2 Rattata? Ja. Hvis jeg kan ramme den, kom nu. Dammit. Sådan. Chorizo. Okay, du var ikke så god med det der angreb. Tackle. Ej, hvor er vi egentlig gode til at blive væk fra hinanden. Det var da helt utroligt. Jeg står bare ved en sø. Og fremad vil Tom og mig og Oliver, vi vil lave videoer sammen. Ja, men jeg vil stadig også køre på min Pixelmon Adventure offline. Ja. Og den er vi stadig kun. Jeg har næsten lige fået udviklet vores Pidgey Pidgeotto. Mm. Og jeg nakker lige den her level 17 Magikarp. Jeg har også først lige fundet ud af, at Tom han har fundet ud af at få lagt nogle videoer ud, så det er jeg også rigtig glad for. Ja. Oliver, hvis du leder efter mig, så er jeg hjemme det der regnbuested hus igen. Okay. Healede min Pachirisu og min Tepik. God, hvorfor kan jeg ikke ramme den? Holy, en Gastly! Hvad level? 22. Okay, den så jeg også. Vi optager det her en uge før, sommerferien, og vi glæder os begge to åndssvagt meget til sommerferien. Han gør, jeg gør ikke. Jo, du gør. Simpelthen. Okay, prøv lige at se, om man kan tippe af. Fordi det her, det er faktisk ikke vores server. Vi fandt bare en tom server, som vi valgte at spille på. Ja, man kan sagtens tippe af. Skal jeg acceptere? Ja. Grunden til noget at tjaffe med 20 af, det er bare, jeg synes det lyder sejt. Ja. Som I kan huske, så har jeg stadig mit Ash skin. Og jeg har selv lavet mit eget. Måske vil de lige se det. Det er mig. Det er sjovt ved det der skin. Han har faktisk selv alt det der tøj, han har på. Jeg har faktisk selv alt tøjet, bortset fra tasken. Og, ja, og jeg opdagede det først, da jeg havde lavet det. Og det var så epic, så det var derfor, jeg besluttede mig for at beholde skinnet. Ja. Og når efter den, når jeg nok efterlader linket til den her server, hvis I gerne vil have den. Så kan I, jeg tror ikke, det bliver vildt mange, der kommer, hvis der overhovedet kommer nogen, men man skal jo starte et sted. Ja. Og så det her virker som en okay god starter Pixelmon server, hvor det er sådan lidt det grundlæggende, hvor man bare render rundt, kæmper mod Pokémoner, sin Pokémon til level, og alt sådan noget. Hey, Tom, hvad level er din Tepik? 10. Min den er level 12. Eller min Charmander, den er level 12. Ej, jeg håber jeg tror måske, jeg vil fange den, da du er på. Ja. Den beder mig om at fange den. Prøv at se, hvor lidt liv den har tilbage. Så fang den. Præcis. Og nu... Jeg venter spændt. Så skal du gå væk. Det var faktisk ret sjovt herinde på min Pixel, inde på den der singleplayer, jeg har. Ja. Hvor jeg laver hvor jeg også laver YouTube. Der har jeg faktisk en Snivy og en Oshawott. Så det er de to starter Pokémoner? Ja, jeg har også fundet en Kulava.
Den kunne jeg ikke Man bliver sulten, det er ikke så godt. Ej, hvor fedt egentlig. Nå, men det er ikke godt. Og du skal lige acceptere min teleportering. Så. Og grunden til, at han hedder William Riise, det er på grund af, at han har overtaget den fra sin storebror. Ja. Altså, min forældre har ikke givet give mig min egen. Og så giver min storebror så ikke spille det her spil mere. Jeg er faktisk gerne flyttet hjemmefra. Yay. Magikarp, altid god træning. Var det ikke til en Pachirisu? Hvorfor ikke? Kan den ikke nogen stødangreb? Den kan B-I-D-E, eller bider og sådan noget. Bite? Ja, og så kan den tackle. Åh. Så kan den lure og sådan noget andet. Det er ikke specielt godt, den her. Lure, det er faktisk meget godt, fordi det er gør modstanderens forsvar mindre. Hello, E. Hallo. Ej, det er næsten lidt mærkeligt det her, fordi det er første gang, jeg optager en video til YouTube. Så det er derfor, jeg måske lyder lidt dumt. Ja, det er derfor, jeg lyder lidt dum og sådan noget. Sådan lød jo også min første video, men nu lyder jeg bare som om, at jeg ikke laver nogen video. Så snakker jeg bare. Snakke, og så snakke lidt mere. Kommer jeg nu? Gør det bare. Så er man til piv. Det kommer lige lidt. Tom, når du går et andet sted hen, så husk lige at tage lyden fra din mikrofon. Hvis du lytter med. Nå, I må undskylde, at kameraet lige har stået stille som noget tid. Hold dog helt op, jeg lagger inde på den her server. Ellers er det fordi, at optageprogrammer, det tager noget, Nej, det tager ikke specielt meget brug, og det er ret småt. Okay. Det kunne ellers godt være derfor. Ja. Og jeg skal bruge en healer, fordi min Charmander, den er kun 3 liv. Og det er der ikke nogen, der er særlig glad for. Jeg skal også bruge en healer. Min Pachirisu har nemlig ingen liv. Jeg fanger ikke den her gang. Vent lige 2 sekunder, jeg skal lige gøre noget. Det tager måske 1 minut eller sådan noget. 30 sekunder. Okay, lad os se om vi kan dræbe den her. Ja, vi bare så. Okay, klart ikke en fair kamp. Jeg er tilbage. Eller er jeg? Ej, men Tom, du har ikke dit Pixelmon på fullscreen lige nu, har du vel? Nej, bror, det kan jeg ikke. Det kan du faktisk, når du går ind under options, fordi så kan de ikke se alle de programmer, du sidder med og sådan noget. Det er måske meget svært. Nej, bror, min allerførste video, jeg lavede, der kom jeg til at lave den fejl, at jeg faktisk satte den fuld skærm. Og så, ja, så begyndte den bare sådan at kun optage mit skrivebordsbaggrund. Nå. Så derfor kan jeg ikke med det her program. God, jeg har fundet en Oshawott. Og jeg skal fange den. Hvad er level? 10. Nej! Hvad skete der? Men begge to Pokémon er fainted, men de havde også meget lidt liv tilbage. Ved du, hvor der er en Pokéhealer? Hvor du skal også skal spawn. Ja. Vi kan jo teleportere. Nej, vi kan ikke, fordi du tog med. Ja, lige meget. Doing. Oliver, det kan være, at lige pludselig det kan være, hvis vi får en send en besked til os med et Skype-navn eller noget, så skal vi
Så tager vi alle de Skype-navne, der bliver sendt til os, vi tager så sendt nogle. Og så vælger vi at ringe op til en af dem, og så laver vi en video med den ene person, eller nogle andre. Det kunne faktisk være rigtig sjovt. Ja, det sagde jeg, jeg ville gøre. Det sagde jeg, jeg ville gøre. Ja, jeg så faktisk ikke din første video til slutningen, fordi at, du ringede til mig og ville optage en anden video. Så jeg nåede faktisk kun at se de første 2 minutter eller sådan noget. Var jeg ikke lidt for lang tid om at være i Pokémon? Jo, det var du. Undskyld, jeg var virkelig ubeslutsom. Det. Jeg valgte den også gjort. Ja. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle tage Tepic, men Charmander, den elsker jeg, og den kan jeg flyve på, når den er fuldt udviklet. Jeg ved ikke, hvad man kan med Tepic. Måske kan du ride på den. Men du kan i hvert fald ikke flyve på den, for det bliver til en kæmpe stor ork og gris noget. Det ved jeg. Hvorfor tog jeg egentlig også Tepic? Det ved jeg ikke. Er den dårlig? Nej, jeg kan bare ikke lide dens udvikling, og de er så grimme. Oh my god! En Elekid, den vil jeg gerne have. Jeg har fundet en Servine. Vildt. Ja, jeg fanger den. Jeg fanger den her. Nu ramte den dog. Pokéball Go! Servine, det er også en af starter-Pokémonerne, og jeg kan rigtig godt lide starter-Pokémoner. Jeg synes, det er rigtig fede. De er også bare sjældent smarte, ikke også? Nej, den slap ud. You little bitch. God, så dræber jeg den. Og så Elekid, bitter. Nej, gå ud. Den. Fangede du den? Nej, jeg skal nok fange den. Hvis jeg skal bruge alle mine Pokéballs på det. Det ville være lidt dumt, men altså. Okay, tak for lort. Undskyld mit ordsprog. Altså Oliver, hvad synes du egentlig om den her server indtil videre? Jeg synes, den er helt fin. Der er i hvert fald ikke nogen problemer med den. Jeg synes bare ikke, at det er den mest interessante. Jeg synes, altså... Især ikke på grund af, at jeg lige er død. Altså... Død du lige. God, jeg har fundet en Tauros. Jeg vil gerne have den, men den er i level 44. Min højeste, den er i level 13. Jeg har ikke så stor chance. Level 11, og min Pachirisu gider slet ikke stige level. Oh god, jeg har fundet en Kulava. Level 14. Ej, hvor grineren. Det er vildt fedt. Fordi jeg kan bruge Rock Blast. Go. Sand Attack. Kan du ikke finde ud af... Hvad skete der lige? Ikke noget for mig. Skete der noget for dig? Det lød bare som om, at vi lige mistede forbindelsen. Nå, nej. Nej, det gjorde vi ikke. Så er det lige meget. LOL! Jeg har lige fået et hus, som er blevet sat ild til. Eller, nej, det er det ikke. Det er nok min. Pokéball! Jeg bliver nødt til at fange den Kulava, og det så kommer til at koste mig de sidste 12 Pokéballs, jeg har. Furicon. Back. Pokéball. Pokéball go! Og til jer derude, hvis I gerne vil, så må I godt sende os nogle server IP'er, som I synes er fede, og så kan det være, at vi måske overvejer at gå ind på dem. Det kunne godt være. Nu skal jeg fange den. Den har så lidt liv. Jeg tror, den har 3 eller sådan noget. Jeg prøver at fange en Vulpix.
skal ikke sige noget, jeg kan bare godt lide dem. De er så cute. Hvorfor dræber jeg alle starter Pokémon jeg finder? Du er for højt level. Nej. Please gå ud, Vulpix. Gå ud af den Pokéball. Gå ud af den Pokéball. Gå nu ud. Hvad? Kan du ikke lide Vulpix? Jo, jeg har ikke noget imod, jeg vil bare gerne nakke den. Jeg kan ikke lide Vulpix. Ember. Hvor er du nederen, Vulpix? Men den bare bruger, han bliver ved med at bruge raw. Vent lige 2 sekunder. Der er en af mine venner, som har ringet, og jeg skal lige skrive, at jeg optager en video. Dim. Undskyld, jeg er lidt stille. Det gør ikke. Du er ikke folk. Du er bare William. Tom. Godt. Nu er jeg tilbage. Fantastisk. Eller er det? Jeg skal lige så... Yes! Jeg har lært Dragon Rage. Charmander til Evolving? Wow. Jeg har lige fået min Tepic level 13. Jeg har lige fået min Charmander i level 16. Og så bagefter skal jeg til at udvikle min Pachirisu. Ikke er specielt god. Okay. Når jeg siger nu til TPA, spørger du mig om TPA nu. Okay, jeg er her. Vil du se den? Ja. Yeah. Chameleon. Mhm. Er den ikke fin? Hvor er den? Lige der. Jeg kan se den skrøvild. Nå, skal vi videre? Er den ikke cute? Nej. Ikke noget, der er sammen med dig. Jeg prøver. Det er det vigtigste. Ember. Nej, jeg skal ikke op imod en level 40. Eller en level 33, eller en level 36. Hvad? Jeg tror, vi skal vinde den her kamp. Den bruger ikke en skid angrebsangreb. Den bruger ikke nogen angreb som skader. Angrebsangreb? Det er bare mig. Ja, det kan jeg høre. Yes! Flame charge. Ej, jeg overvejede lige, om jeg skulle gå op med mod en level 32. Det var lidt dumt. What? Tepic is evolving? Nej! Hvad er det nu, den hedder? Den bliver til det bliver til en Pokémon. Og så crasher mit Minecraft. Ha! Fuck nu med det der. Nå. Jeg skal nok få det op at køre. Nok en af de aller værste tidspunkter, dit Minecraft nogensinde har crashet som. Ja. Det ved jeg. Okay, så er vi inde igen. Jamen, det er vi. Minecraft, det var virkelig et dårligt tidspunkt, at du valgte at crashe. Tak Hvor for mange ordet. Nu skal mit Tepic stige level en gang til. Hvor mange hedder den mods har du på? Bare de 2? Ja, kun de 2. Jeg havde 3 mods på. Hvad for nogle 3 mods har du på?
Race Minimap, Pixelmon og Too Many Items. Ja. Oliver kan godt lide at spille med Too Many Items. Jeg elsker det. Nej, men ikke acceptere. Ikke acceptere. Ikke acceptere. Jeg har heller ikke bare- fået nogen anmodning. Har du ikke? Nej. What? Nej, jeg lægger ikke. Sådan. Skal jeg acceptere nu? Ja. Yeah. Skal du have noget at heale med? Jeg skulle lige til spawn for at heal. Nej, vel. Så er der en healer der. Tak for lort. Kom så lad os finde ud af, hvordan det der hus, det vil jeg gerne se. Hvorfor har han lavet et sted, hvor hans helikopter kan lande? Hey Tom, vent lige. Jeg skal lige spise noget brød, sådan, så jeg kan løbe. Den. Nu skal du bare måske lade være med at løbe så meget. Nej. Du får i hvert fald ikke noget af mit brød. Det er derfor, jeg tænker mig at dræbe en masse Magikarper for fisk. Der er der sukker og sådan noget herinde. Jeg kan godt lide sukker. Hvem kan ikke det? Mærkelige folk. Ja. Hvor er du smuttet hen, Tom? Ud. Hvor ud? Ud. Jeg er lige her. Ud. Jeg er lige her med en stor grim væg. Den er gigantisk. Wow. Det er det, jeg kalder for et stort. Prøv lige at se her. Det der. Alt det der er lige der. Det er en af der ejer. De er sindssyge. Du kunne ikke se, hvad jeg mente, Charles. Oliver. Nej, det ved jeg. Det er derfor, jeg siger wow. Det var i hvert fald ikke bare en kæmpe grund. Men det her hus, det er meget federe. Rigtig sejt hus. Hvorfor blev sådan noget, der var ikke der var. Det var en rabbit, der var gået ind i et hus. Skal jeg fange en Gligar? Ja. Ej, jeg vil se, om jeg kan fange den der. Hvad level er du? Du er level 45. Nej, tak. Hvad er det for en? Det var sådan, hvad hedder det, en kæmpe bug ting. Jeg er fanget. Nej, det er ikke. Bare rolig at komme ud. Det var godt. Ikke også? Nej. Jeg ved ikke nogen værdig modstander, jeg kan finde til min Tepik. For din Tepik er ikke noget værd. Jo, den er. Det er min Tepik. Ha. Så var han lidt quick. Nu nakker jeg bare lidt. Tepik. Tom, hvis jeg var dig, ville jeg skrue lidt ned for musikken. Okay, sådan. Godt. Hvorfor? Fordi at jeg kunne høre det, og jeg tror, det ville være rigtig højt for dem, som måske ser med. Husk at lytte til Oliver. Han er okay klog, når man gider at lytte på ham. Ja, Oliver kan rent faktisk sige noget rigtigt. Hvad for nogle moves kan min nye Gligar? Fury Cutter, Quick Attack, Harden og Poison Sting. Det ser fint ud. Jeg fandt en Graveler. Jeg fandt en Wobbuffet og en Goldet. Ikke Graveler, du er så grim. Jeg gider ikke fange en Goldet. Eller skal jeg? Nej. Hvad for en? Goldet.
No one likes you, Scyther. Så tilbage, accept. 2 sekunder. Jeg er midt i en kamp mod en træner, og jeg kan ikke gå ud. Ja, du kan bare trykke T. Nej, jeg kan jo. Dragon Raw. Hvor var den der goalet? Jeg vil have den. It disappeared. Yep, it disappeared. Nej, fandt det. Nå, okay. Nu er William glad igen. Okay, ja. Dig vil jeg have. Hey Tom, ved du hvordan du redigerer i dine videoer, eller lægger du bare ud på en lang køre? Jeg lægger bare ud på en lang køre. Okay. Ja. Undrer mig bare. Okay. Gollet. Bliv derinde. Lige inde i den Pokéball. Pokéball. Bliv der. Ja. Bliv der. Nu taler jeg Tom. Bliv der. Hvor fedt, vi kan pound, astonish, rollout og iron defense. Astonish. Ponyard. Hvad værste navn du har? Hvem? Ponyard. Ej. Det går ondt i ørerne. Stop det. Hey. Ponyard, har du tænkt dig at skade mig, eller hvad? No. Den brugte scratch, men min goldet er lavet af sten, så det havde ikke noget fedt. Det er ikke så smart at scratche en sten. Nej, vel? Jeg vil bare pound. Så skader jeg dem. Det er sgu meget dejligt. Wow. Jeg synes, det eneste angreb, den har, som skader noget, det er scratch. Scratch random fish. Hvad level er det egentlig, en goldet udvikler sig i? A. Med 2 A'er. Okay, den her Ponyard er level 28. Det eneste angreb, som du kender, som overhovedet skader noget, det er fucking scratch. Det er altså ikke så godt, hvad? Man skal ikke bande, så. Okay. Okay. Ej, nu brugte den Fury Cutter. Ej, hvor dejligt. Et angreb, der endelig skader noget. Nej, jeg er allerede nede på rød med den. Så jeg er altså ligeglad med, om den her den udvikler sig, jeg vil bare gerne. Okay, det gør den. Hvis den udvikler sig, så får den nok XP til at udvikle sig. Og plus min Chippick får også nok XP til at den kan udvikle sig også. Så også den kan udvikle sig. Og så har jeg 2 udviklet. Så mangler jeg kun min Pachirisu. Oh my god, jeg fanger en Furo, som jeg kan flyve på. Okay. Hvorfor, Chippick? Hvorfor? Hvorfor hvad? Den udvikler sig ikke. Chippick er for retarderet. Måske skal du vente til level 21. Men Charles, hvad hvis den først udvikler sig, når den i normal score på sin 3. udvikling nu? Wow. Det kunne jo godt være. Så har jeg stadig en Chippick.
størrelse af den område. Okay, det er en small. Jeg kan lige se. Kom nu, Dragon Rage, den bitch i ansigtet. Nå. Så skal jeg spawn. God, ja. Min Charmeleon, den er level 23, og den har ikke andre ildangreb end fucking Ember. Det er ikke sjovt. Nej, det er... Okay, Oliver. Hvis du kommer til spawn nu, så synes jeg, vi skal slutte videoen. Det kan vi gøre. Kommer du hen i vandbassin? Yes. Jeg er i spawn. Hvor var det, du gerne... Oh. Hello there. Og det var så det for den her gang. Og vi ses i den næste episode. Husk at subscribe.